Hej, mit navn er Per Michael Jensen. Jeg er over havkajak, og så arbejder jeg også med mentaltræning og meditation. Jeg er instruktør 2, og så har jeg en BCU 4, og så rodede jeg Danmark rundt i 2011. I sommeren 2016, der tog jeg et par dage, hvor jeg krydsede rundt i Storebælt. Og jeg tog blandt andet et kryds fra Kerteminde og direkte til Sprogø. Derfra der rodede jeg til Sjælland, og lige fandt det sjovt lige at ro ind under Storebæltsbroen. Og præcis under broen, og lige midt i sejlranden, der holder jeg en lille pause, og der optog jeg en lille video. Hvis I har lyst til at se videoen, så kan I søge på havkajak, fantastisk tur under den hvide bro. Jeg linkede videoen inde på havkajaksroernes hjemmeside, og til min store overraskelse, så gav det en hel del reaktioner. Både positive og negative. De handlede meget om sikkerhed og kajakbrugernes ry og så videre. Med hensyn til sikkerhed, så er det selvfølgelig vigtigt, at vi altid tænker, hvad nu hvis, eller play the what if game. Og når vi på den måde forsøger at forudsige mulige trusler, så kan vi fortrinsvis vælge mellem to forskellige tilgange. Vi kan gøre os en lang række forestillinger om det ene eller det andet. Vi kan ligefrem bekymre os for, hvad der eventuelt kunne ske. Eller også kan vi foretage en kølig og rationel risikovurdering, baseret på sanseoplevet fakta af den ene eller anden slags. Og det er den sidste, jeg vil anbefale. Bemærk, at den første dybest set handler om nogle fiktive forestillinger, vi kun har i vores hoveder. Vi kan i vores hoveder forestille os både det ene og det andet, og måske bekymre os på egne vegne, eller bekymre os på andres vegne. Men det er i mine øjne ikke ret meget med en risikovurdering at gøre. Der er mere tale om en bekymringstilstand, som man ikke kan bruge til noget som helst. Men en brugbar og konstruktiv risikovurdering, den er baseret på sanseoplevet fakta, som jeg kalder det. Vi forholder os til vejrudsigten. Vi spotter steder, hvor vi kan gå i land. Når vi ror, så kan vi både se og høre, hvad der foregår omkring os. Vi kan se, hvor langt der er til næste pynt og så videre, og om vejret trækker op. Der er altså tale om en mental, sanselig tilstedeværelse. En hver risikovurdering, som er baseret på sanseoplevelser og ikke illusoriske bekymringer, det er i mine øjne en kvalitativ vurdering. Fordi den involverer vores intuition, vores instinkt. Og netop vores sanser, instinkt og vores intuition, det er dybest set vores vigtigste mentale værktøj i forhold til at kunne agere eller reagere hensigtsmæssigt. Der er ingen grund til at bekymre sig og forestille sig både det ene og det andet. Så få pakket den kajak, søg indsigt, søg fakta, have en kølig og rationel tilgang til risici, når I er på tur. Have selvfølgelig styr på jeres egen formåen. Vær overvågen, brug jeres sanser, brug jeres intuition, bevar roen. Det er langt vigtigere end VHF-radio og søkort og så videre. Når man vælger den tilgang, så er jeg sikker på, at nogen vil opleve, at komfortzonen pludselig udvider sig meget betydeligt. Fordi nu gør vi os den ulejlighed at være nærværende. Jeg kalder det sansende her nu. Og her der er som regel ikke så mange trusler, som vi nogle gange går og forestiller os. Der ligger rigtig mange fantastiske oplevelser og venter på os derude. Og det er synd, hvis vi skal lade os holde tilbage af noget tankespind, som dybest set er nogle falske fiktive forudsigelser om fremtiden, som vi så pænt pakker ind i fornuftsbegreber om sikkerhed og vores ry som kajakroer osv. Det er egentlig noget bullshit i min verden. Da jeg lå under broen midt i sejlranden, der var det totalt vindstille. Det var fladt pandekagevand, som vi siger på Fyn, og det var stabil vejr, sol, skyfrit og ingen optræk til vejrskift. Jeg havde roet 35 km, men følte mig godt tilpas, havde fint humør, min væskebalance den var i orden. Jeg var godt bespist, og så kunne jeg observere et par fiskejoller, som lå rundt omkring. Jeg kunne godt ane en coaster, som kom sydfra, ude i det fjerne, men
rent intuitivt, så vurderede jeg, at der i hvert fald gik en halv time, inden den lå der, hvor jeg var. Så jeg så ingen yderligere risiko ved at ligge lige præcis der, i forhold til, hvor jeg ellers havde roet den dag. Så min konklusion på min risikovurdering i det øjeblik, det var nyd turen. Vi ses på vandet, måske ses på under broen. Hej.